Hej og velkommen. Jeg hedder Master Hussein. I mere end 20 år har jeg jobbet med FUI hårtransplantation. Og i denne tiden har jeg lært, at et godt resultat starter ikke med kirurgi, men med viden. Jo mere du ved om din situation, jo bedre resultater kan vi få. Jeg har været så privilegeret og jobbet med patienter fra hele verden. Og heldigvis snakker jeg også flere sprog. Jeg har boet i mere end 31 år i Danmark, og jeg har jobbet i Norge siden 1996. मैं 2004 से FUI हेयर ट्रांसप्लांटेशन कर रहा हूँ और मनु पंजाबी भी आती है. Læs guiden, og hvis du har spørgsmål, så er du selvfølgelig velkommen til at tage kontakt. Og hvis du ønsker en time for vurdering, så er vi her. Tak.